Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Sidste gang var vi i Nether, og det gik ikke så godt. Jeg mistede en masse ting derinde. Ikke noget vildt vigtigt, men det var stadigvæk irriterende at dø. Så nu tager jeg min gamle jernarmer på. Den der, se, den har 6 plus til armor blå nederst her, og den her, den har 3 plus. Så selvom den er på 6 og 2, så tror jeg, at min jernhakke her, den er bedre, eller min jernting er bedre. Og så har jeg mit knockback og sharpness 1 her. Det andet, det var smite 3. Så det var bedre, men det jeg har ikke mere. Så nu tager vi det her ting med. Jeg fik min bue tilbage af den gode hakke. Og så skal vi lige... Vi skal lige lave... Hvorfor kan jeg ikke... Nå, vi skal gøre sådan her. Okay, og så kan vi lave nogle af dem her. Sådan. Okay, og så kan vi få det her tilbage igen. Så må vi ind og prøve igen. Jeg løber... vi skal lige aflevere det her. Jeg løber derover igen. Og så mødes vi derovre. Og så kan vi se, om vi kan skaffe... Der må være en... der må simpelthen være en uld derinde. Det må der. Jeg må ind og finde den. Så er vi her igen. Det var der, vi blev ved med at dø. Falde ned. Så kan vi være, vi skal prøve en anden strategi. Er der en... Det var en skeletspawner, der var der. Lad os prøve at gå den her vej. Jeg gider ikke dø igen. Så nu må vi prøve at tunnle lidt. Kommer vi derover den her vej? Ikke helt. Der er der et eller andet. Hvad har vi her? Er der flere spawnere? Jeg hørte skelet. Der er en der. Ikke med den. Der er også en derovre i gulvet. Lige her. Jeg ved ikke, hvad det var. Slås med hinanden. Okay, vi fik... Hvad fik vi? Vi skal fjerne et par spawnere. Det var godt. Jeg ved stadigvæk ikke, hvad der er herinde, eller hvorfor den gerne vil have, at vi skal herind. Og nu er der spawnet en ting herinde. Hvor vil den have, vi skal hen? Skal vi ind af her, eller hvad? Hvad er det her? Den er lige her! Cyan. Er der kun en herinde? Eller er der flere uld? Derovre var hakken. Og her var ulden. Jeg kan ikke se, hvor tingene ellers skulle være henne. Okay, ud herfra. Forfærdeligt sted. Nether. Jeg hader Nether. Også i Vanilla Minecraft. Nu er det godt nok lige i gang med at lave en Nether update. Det kan være, at tingene bliver bedre. Men det har aldrig været et fedt sted, synes jeg ikke i hvert fald. Det er bare min mening. Okay. Så en uld. De skulle tage at skrue op for den der portallyd der. Man kan næsten ikke høre, når man går igennem. Godt. Nu skal vi tilbage til Intersection 2. Jeg håber, vi er færdige med det her. Vi fik en uld derop, vi fik en uld derinde, og vi har fået en uld inde i Nether og en god hakke. Lad os håbe, det er slut på det her, det her område. Lad os lige så væk med alle de der ting, jeg gider rende rundt med. Så skal vi have min vandspand tilbage, fordi den kan vi bruge igen nu. Det kunne vi ikke derinde. Så det her, det burde kunne gå tilbage til Intersection 2. Jep, lad os lige sætte en frakkel der i hjørnet. Og her. Sådan. Så kan vi sætte den her, hvor er tilbage mod... 10 years crystals, det er her, vi kom fra. Vi sætter den her. Og så kan vi sætte en der. Jeg tror, vi er færdige med University of the Arcane Enchants. Så har vi The Rumbling Caverns og Grove of the Dark Willows. Det lyder noget med noget træ. Okay, lad os gå ind og se, hvad der er herinde.
Vines. Selvfølgelig er der vines. Så du kan se noget. Det kan godt være, at jeg bliver nødt til at lave en XP farm et eller andet sted. Så jeg kan få nogle bedre enchants på de her ting. Det kan selvfølgelig også være, at vi finder nogle endnu bedre items. Altså, vi har fundet nogle gode items indtil nu. Buen er god. Efter vi opgraderede den i hvert fald. Fordi uden power, så er den ikke særlig god. Og hakken er fantastisk. Det er nok den bedste, du kan få uden at snyde. Hvad? Spawnede der ikke lige en zombie lige her for næsen af mig? Åh, se nu. Jeg savner mit smitesvær. Det kan være, jeg bare skulle skyde dem, faktisk. Jeg synes, jeg så noget spawn her. Det kan være, jeg tager fejl. Jeg hørte i hvert fald en edderkop falde ned bag ved mig. Undskyld, jeg fejrer rundt med kameraet. Der er simpelthen så mange ting at holde øje med hele tiden. Tre pile med power 3. Okay, det troede jeg ikke, det ville være. Men sådan er det. Lad os komme videre. Se, hvad det her det er. Gå rundt langs kanten først. Okay. Hvad har vi her? Der er noget vand hernede. Det var herinde, jeg skulle have haft min flint and steel, hva'? Der er mere vand her. Den fik jeg sat ude i vand. Hold op! Det ser ud som om, der var en et skelet med en knockback-bue der. Der er det flis i boksen her? Det kan ikke være rigtigt. Eller så er det her en hoax. En snydboks, det ved jeg ikke. Nope, det var lime grøn. Der er battle sign level 3 her. Ja, der er sharpness 3 på det, okay. Var det virkelig det? At få fat i... Det var næsten for nemt, var det ikke? Lad os prøve at komme ud igen. Jeg så en spawn lige der. Okay, det var farligt. Ned under vandet. Svøm for pokker, svøm. Hvis jeg dør her, så har jeg ingen anelse om, hvor min item stiger henne. Bliv under vandet. Dive. Okay, jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg svømmer. Jeg skal op og have luft. Var det her, vi kom ind? Jeg tror, det var her, vi kom ind. Måske. Var det ikke her, vi kom ind? Hold op med alle de creepers. Det var godt, vi havde armor på. Den der dobbelt creeper-bomber der, den... Jeg troede ikke, jeg ville overleve den. Mig, unge! Okay, sådan. Kan han komme op igen? Det kan han. Jeg kan ikke ramme ham. Sådan. Lad mig nu være lidt. Ikke til at få noget fred i de her maps her. Der må være noget mere herinde. Det kan ikke være så simpelt her. Der var noget. Det var en af de her. Det kan være, jeg ikke tager mig tid nok, måske. Det kan være, det derfor. Det kan være, jeg skynder mig for meget. Hvorfor kommer der vand ned der? Ikke den vej. Zombie babyer. Sig mig, min rustning er gået i stykker. Jeg synes, jeg tager mere skade, end jeg plejer. Den er, som den skal være. Hvad er det her? Det er bare lys. Der er vand der. Nogle steder, vi ikke har været endnu. Ej, du kan ikke ramme dem. Jeg kan ikke ramme de der små som. De er så hurtige. Normalt så brokker man ikke meget over, hvad de gør i Minecraft, men zombie babyer skulle ikke være en ting. Jeg synes, de er alt for overpowered.
Nu løber vi lige ud. Få noget fred. Hvad mindre de følger efter mig. Jup. Åh, hader de der. De er så irriterende. Væk, væk. En brick, den der er væk. Jeg snakker flere af dem her. Sådan. Jeg snakker ikke mere mad. Okay, lad os sætte den her herovre også. Boop. Og få min mad tilbage. Der må være noget mere herinde. Jeg synes, at jeg husker, der var en uld mere herinde, men jeg ikke husker, hvorhenne den var. Jeg har en flint and steel. Der var en, der skrev tidligere, at jeg var pyroman, fordi jeg satte ild til alle de der ting i Victory Monumentet. Det er nok så meget pyroner med. Jeg kan ikke lide ild. Jeg har meget stor respekt for ild. Det er... Jeg har haft en familiemedlem, min moster, hvis hus brændte ned. Det var forfærdeligt. Ild er virkelig, virkelig farligt. Hvad med at lege med det? Men i Minecraft, det er lidt noget andet. I spil generelt, ikke? Så kan man godt være lidt mere uforsigtig. Prøv at få lyst lidt op, så de ikke spawner så meget. Det kan også være, at det her det hjælper, så vi rent faktisk kan se, hvor vi skal hen. Det ved jeg ikke helt, om det gør. Okay, de kommer efter mig. Det kan I godt droppe. Hvordan er du ikke død endnu? Hov. Flabberdøb, sorry. Au, au, au. Jeg kan ikke prøve at blive her i vandet. Vi har bare løbet rundt på land, og der er en masse vand. Der kan være en grund til dig, alt det vand her. Der er noget, der lyser derovre. Og der er også noget, der skyder efter mig. Hvad er det, der lyser herovre? Hvad er det noget, jeg har lavet? De kan heldigvis ikke heller ikke skyde under vand. Oh. Oh, det er min fakkel, der er her. Okay. Nope. Vi nober væk fra ham der. Hvorfor er der sand her? Gold sander. Okay. Skal vi væk? Så det, nu er det farligt, fordi et skelet, det kan nakke mig nu. Specielt her. Vi skal lige... vi kan dykke. Det kan de nemlig ikke. Det var et svær. Jeg nåede ikke at se, hvad det gjorde. Men der var et eller andet, vi havde mistet den i hvert fald. Hvad gør det? Okay, smite. Det kan vi lige bruge, indtil det går i stykker. Det er lavet af guld, så det holder ikke så længe. Okay, videre. Hvor er du henne? Okay, han er nede under vandet, så han kan ikke rigtig gøre noget. Pil fungerer ikke under vand i Minecraft. Gør de sikkert heller ikke i virkeligheden. Jeg har ikke prøvet, må jeg indrømme. Men jeg kunne ikke forestille mig, at det ville være en god idé. Det brænder. Det er godt. Hvad har vi ellers herinde? Der er lys derop. Hvorfor er der lys derop? Her var flis i boksen. Er der noget ovenpå den? Det var der ikke, fordi vi løb her. Der er træ her.
Så jeg synes, jeg så... Er det ikke... Det er stort set Creeper, der har nakket mig hver gang indtil nu. Eller som følge af et af deres... Ja, jeg synes nok, jeg så der det. Der lys der. Okay. Hvor er du henne? Anden uld. De sniger sig ind, for jeg godt, jeg kan høre dem lidt i hvert fald, når de begynder at syde. Spis den sidste fisk. Jeg har heldigvis mere af det her. Du. Kan du ikke finde en anden at lege med end mig? Jeg skal lave nogle flere af de her. Kan vide, hvor den er henne. Er det derinde? Det er vist bare... Ja. Sådan et baggrundsbillede. Det gør han. Han sætter lys her, der er bare så det ikke er helt mørkt. Så det bliver lidt atmosfærisk. Har vi været herovre? Det er også fordi... prøv at se, hvor langt væk jeg er fra creeperne. De springer stadigvæk. Det er lavet om. Der er vand her, tror jeg, vi skal herop. Man skal tit svømme op ad vandfaldet i Vex's map. Eller svømme op, hvis der er vand. Der er også et træ her. Hvis nu brænder alle de her træer ned, så kan det være, at vi kan se, hvor vi skal hen. Fordi jeg har godt nok ingen anelse lige nu. Der må være noget, jeg har overset et eller andet sted. Jeg har ikke været herinde, ser det ud til. Der er mere vand, der kommer ned. Og det lyser. Der er noget lys deroppe. Jeg må sgu op et eller andet sted. Så, hvordan kom han? Så er han kom flyvende. Det kan være, han hoppede ned fra et eller andet sted. Nej. What the... Jeg trykker på en forkert knap, tror jeg. Der er noget heroppe. Hvad er det her? Der er noget her, vi ikke har set før. Verden brænder. We didn't start the fire. It was always burning. Diving helmet. Okay. This diving helmet could be really useful here. Og eftersom jeg ikke kan dykke nedad, så må det være opad. Der er et område heroppe. Jeg kan huske, vi så lys heroppe fra hele tiden. Okay. Der er... Jeg synes, om der er en svamp eller to heroppe. Okay, hvad har vi her? You figured out the hint? Nice. Gul uld. Okay. Er der andet heroppe? Så vi fik... Hvad fik vi? Vi fik den nemme uld, vi bare løb direkte ind til. Og så havde han gemt den her lidt bedre. Så ikke husker, om der er andet her. Hvor kom vi op henne? Hallo? Var det her? Ja, her. Godt. Det var to uld herinde, så tror jeg ikke, der er flere. Jeg har ikke set på noget tidspunkt, at der var mere end to uld i et område. Så... Nu skal vi bare finde ud. Hvor var det indgangen, den var her? Kan jeg vide, om jeg kan kravle ned af det her? Det var da dejligt. Tak for det.
Som tak, så får du ild. Hvor er indgangen henne? Det var der ulden var. Det er garanteret modsat ulden indgangen er. Jeg kan selvfølgelig fælde alle de her træer her, men jeg har en slags træfarm allerede. Så det gør ikke så meget. Var det herover vi kom fra? Måske igennem alt det her. Det her, det ser velkendt ud. Ja, jeg tror, det er herhenne. Det håber jeg. Okay. Huh. Godt, så kan vi komme ud og hjem. Victory run med 3 uld. Færdig. Aldrig mere derind. Der har vi ikke været inde. Rumbling Caverns har vi ikke været inde endnu. Vi har været derinde. Okay, Tenuous Crystals. Lad os tage dem her. Se om jeg samlede den op den her gang. Det gjorde vi. 3 uld. Fedt. Så skal vi hjem igen. Og vi er lige her. Og hjem er lige derovre. Så vi laver lige en hurtig victory run her. Sådan. Victory run er altid fedt. Hvor du har uld i lommen, og du skal hjem og sætte det på monumentet. Det er en fantastisk følelse. Så tror jeg, jeg skal holde en pause efter det her nu. Mit stakkels hjerte. Jeg er en gammel mand efterhånden jo. Jeg bliver snart 50. Så. Men det var lidt ærgerligt, at vi mistede de der ting inde i Nether. Jeg tror ikke, vi skal til The End i det her map. Jeg tror ikke, der var The End dengang. Jo, det var der, fordi de puttede dragen ind, før de lavede version 1.0 af Minecraft. Så der har været det andet, men jeg tror ikke, der er det her map. Jeg er ikke helt sikker. Okay. Hjem, kære hjem. Lad os se, hvad vi fik. Gul, blå og grøn. Yellow. Lime. Cyan. Purple, blue. Pink og grey. Men ikke pink og grey er det der rumbling haløjsa der. Fordi det er sikkert, hvad hedder det, intersection 2. Og så går jeg ud fra, at det her er intersection 3. Og det der er i hvert fald intersection 3. Guld og diamant har vi ikke fundet endnu. Okay. Godt. Det var det for i dag. Jeg ved ikke lige, hvor langt afsnittet er blevet. Men de er ikke altid lige lange, jeg beklager. Jeg vil slutte for i dag. Næste gang så kigger vi på The Rumbling Caverns, eller hvad det hedder. Tak fordi du så med. Pas på dig selv. Hej hej.